Jamen nu hører jeg lidt hen i aften.
skal drikke på arbejde. Han skal på privathospital på mandag. Så han skal finde en rigtig mærke. Så det er 14 dage siden, at det skete, og vi er ikke gået over. Så tænker jeg nu, at det er nødt til at lige at være en ja. Men vi troede jo, først så troede vi, at det var spiller, men vi ikke gav at spille, ikke? Godt lige ude. Så det var det altså. Det er mærkeligt, der er ikke noget at se. Men så må rykke for at godt gøre ude, der er noget synligt. Ja, det gør det. Yeah.
folkene. Hvad lavede du? Jamen jeg ved ikke, jeg skulle ud og så pludselig fik jeg ondt. Ui, der er noget dårligt til. Thank you.
heller ikke den bedste returoplevelse. Vi får aldrig lov at spille.